Hvad så der? Aske her. 23 år, det er 17-18, føles som i går. Var det noget med et kommentarspor? Som I kan se, springer jeg på tårnhøje niveauer. Et side flip er et side flip, og nu skal vi på banen lige om lidt. Der var en Barani der, men sig mig, kan der komme en skrue mere? Der var en skrue mere, men kan jeg mon lave endnu flere? Der var en skrue mere, men sig mig, kan jeg stadig lave endnu flere? Rotationer. De ringer til mig på deres Vodafoner for at sige, at nu skal vi have vendt kajakken. Aske kan også lave dobbeltback, sådan går snakken. Men kan han lave dem hoftebøget? Måske, men han skal have point for forsøget. Baglæns, nej forlæns, sikke en gøjler. Hvor mange skruer laver han nu? 2 gange det der tal, der hedder øjler. Det var alt for mit kommentar-rapper spor. Nu vil jeg fortælle, hvad jeg lavede i fjor. Ja, sidste efterår, der var jeg i Costa Rica for at være gymnastiktræner i en lokal forening. Det var også derfor, jeg ikke kunne være på bjergsnæks. Men mig og en anden, vi havde ansvaret for alle træningerne i den lille lokale forening. Og blandt andet så tog jeg udfordringen op at lave et springkoncept fra bunden af til unge og voksenholdet, som er det, I ser klip fra her. Og det var en sjov udfordring, fordi der var springniveau fra har lige lært at lave en værmeøl til lejer med dobbeltroterende. Ja, så det har jeg bare lige taget med her for også at sige, at jeg har lidt erfaring med, hvordan man sådan får et gymnastikhold til at fungere og får en opvisning til at fungere. Ja, det var sådan set bare det. Det sidste klip her har ingenting med opvisningsgymnastik at gøre, men jeg tog det med alligevel, fordi jeg er skide stolt over det. Men ja, det var det. Jeg håber virkelig, vi ses på søndag. Ja, hej hej.